i denne video kigge lidt videre på, hvad monotoniforhold var for noget, og derigennem snakke om ekstreme. Vi så tidligere, at hvis vi har en funktion, der f.eks. bugter sig som følgende, så kunne vi snakke om definitionsmængde, altså alle de x-værdier, der er med til at definere funktionen. Hvis vi bare indskrænker dem til billedet, så kan vi se, at definitionsmængden er minus 1 til 3,5. Når vi så gennemløber vores x-værdier, definitionsmængde, så får vi så nogle funktionsværdier ud af det. Og vi kan se her, at funktionsværdierne, altså vores værdimængde, løber fra minus 4 til 6,125. Så vi, at vi kunne inddele vores funktion her til at være voksende, aftagende og voksende, altså monotone intervaller. Og der, hvor den skifter fra at være voksende til at være aftagende, der har vi et ekstrema. I vores tilfælde her, der har vi et ekstrema som start. Så har vi et ekstrema som bakketoppen, i bakkedalen og til allersidst. De her ekstrema, de kan enten være lokale eller globale. Hvad betyder det så? Jamen et ekstrema, altså et punkt, det er lokalt, hvis det er sådan, at punktet befinder sig, løst sagt, midt i vores værdimængde. Hvis jeg kan pille funktionsværdien ud, og at den befinder sig midt i vores værdimængde, så er det et lokalt et. Hvis anden koordinaten til punktet her befinder sig som det yderste af vores værdimængde, så er det et globalt punkt. Det kunne også være, at den her den bare fortsat opad, så vil det her også stadigvæk være et globalt. Så lad os lige se på det. Hvis vi kigger på det yderste herude, så har den et globalt minimum, fordi minus 4 er den mindste værdi i vores værdimængde. Så det er et globalt minimumspunkt, og det er med. Så har vi et lokalt maksimum i 0,0. Det er lokalt, fordi 0, som er vores anden koordinat, ligger midt i værdimængden et eller andet sted. Punktet C er et globalt minimumspunkt. Punktet D er et globalt maksimumspunkt. Og det kunne man skrive på følgende måde her, at f har et globalt minimum i punktet A, minus 1 på minus 4. Eller man kunne skrive, at den har et globalt minuspunkt ved x lige med minus 1. Og der kan man jo selv indsætte den i funktionsforskriften. Når vi får differentialregning som rådighed, så kan vi se på en metode, der er, hvorpå det bliver let at finde de her ekstremaer.